Fuck, det var tæt på mig. Fuck. Oh, fucking panser, mand. Sådan, mand. Jeg tog pis på jer, jeg tog røven på jer, jeg tog jer bagfra, mand. Sådan, mand. I'm too sexy for your love, too sexy for my love, too sexy for your... Ej, hvor det godt. Vi starter igen. Kom videre. Hvad sker der? Hvorfor? Hvad laver du, fjert, mand? Kom nu, mand. Kan du ikke tåle en lille ræs på landevejen, mand? Kom nu, mand. Kom nu, mand. Jeg skal væk herfra, mand. Jeg bruger ligesom ikke her, vel? Fucking skov, mand. Kom nu. Fuck, mand. Så røg også af med det lort, mand. Fanden er nu det for noget, mand? Hvor er det træt med det her, mand? Lad os se. Hvad fanden er der så galt, mand? Hvad er det der? Den der fucking lortepakning. Jeg vidste det, mand. Jeg vidste det, mand. Jeg sagde det til dig, Rashid, din idiot, mand. Nu er den fucking brændt sammen, mand. Rashid, du er en klovn. Rashid, hallo? Rashid, Rashid, det er mig. Damien, prøv at høre. Den er gal. Det er, som vi frygtede. Jeg står uden fucking skov, mand. Ja. Ja, hvornår kan du være her? Hvad mener du? Men du skal da hente mig, mand. Jeg kan da ikke bare stå her hele natten, jo. Hvad snakker du om? Bilen er brudt sammen, min ven. Jeg stod i en fucking skov eller sådan noget. Regnskov, jeg ved ikke, hvad jeg skal det. Hvad mener du, du ikke kan? Selvfølgelig kan du det, mand. Jeg står og venter på dig. Skynd dig nu. Jeg har ikke tid til det der pis, det er dårlige undskyldninger, mand. Selvfølgelig har du tid til mig. Kom nu, mand. Vi havde en aftale. Hallo? Hallo? Fuck adressen også, mand. Fuck, hvad gør jeg nu, mand? Det er fucked up, det her. Hvad bliver det næste? En løve eller sådan noget herinde? Hvor kommer du fra, mand? Er du skovbetjent, eller... Hvad sker der her? Hallo? Dårdyr? Frøken Dårdyr? Nej. Wow. Wow. Fascinerende. Wow. Hvad? Hvem er det? Var der nogen? Måske panser eller hvad? Hun hører bedre end mig. Vil du have en falafel? Ha? Eller chips? Kom nu, jeg ved, du gerne vil have matador. Kom. Kom.
Der er masser af blad til senere. Kom. Jeg hedder Amin. Hvad hedder du? Jeg er bare faret vildt, mand. Fuldstændig, mand, og bilen er brudt sammen. Og... Hvor kommer du fra? Wow, den kunne jeg godt finde på at tage med hjem. Den er fed, den der. Er der en dreng eller en pige? Åh, det er en dame jo. Spiller du crossbar? Ryggen dog dyr. Sov godt. Sælger. Det er bare, undskyld, jeg forstyrrer dig. Min bil er brudt sammen lige heroppe. Og min telefon er løbet tør for strøm. Jeg har været pisse uheldig. Det er fordi, min kammerat kommer og henter mig på et tidspunkt, forstår du? Ja. Det er mere om, kan du låne mig en oplader til sådan en 4S? Jeg håber virkelig... 4S? Ja, så kan jeg desværre ikke klare det. Det kan du ikke? Nej, det kan jeg. Det er meget vigtigt nemlig at få ringet eller noget. Ja, ved du hvad. Kom her. Du låner lige min 6'er, ikke? Din 6'er? Ja. Åh, det er den helt nye jo. Sexen har jeg aldrig prøvet. Nej, det var den sidste. Jeg henter lige sexen til dig. Tak for hjælpen, fru. Det er rigtig pænt, der er der. Tak skal du have. Tusind. Mener du måske aldrig set før, hva'? Nej. Hvad mener du? Hvorfor? Jo, der er masser af København også. Ja. Ved du, hvad koden er? Koden, den er 1943. 1943, ja. Ja. Og adressen? Henriette Lundsvej nummer 1. Henriette Lundsvej nummer 1. Ja, tak skal du have. Ja. Og du husker at aflevere, ikke også? Jo, selvfølgelig gør det. Det er fint. Ja. Må jeg tale? Og så kan du gå ind i stuen og foretage din aftale. Jo, tak. Ja. Det gør jeg. Fint. Tak for hjælpen. Godt. Så. Ja, så. Skoene er ikke. Jo. Det gør vi her i huset. Ja, undskyld, fru. Selvfølgelig respekt for dit hjem. Og du smutter ind i stuen. Jo, tak. Og jeg smutter ud i køkkenet. Ja, tak. Og så ses vi senere. Det gør vi. Kan vi sige det? Jo, senere. Hold da op, ja. Hallo? Hvad så, mand? Det er mig, Amin. Prøv at høre. Jeg er... Det er for sygt, det her. Jeg er ude hos en...
Altså, jeg kom hjem til en gammel dame, ikke? Og hun er skidesød, og... Og det her... Ja, det er ude i et hus. Ja, ja. Nej, slap nu af. Der er ikke noget med... Nej. Der er styr på det. Ja. Og tasken, den har jeg med. Den har jeg med. Den er her. Den er her. Ja. Ja, selvfølgelig skal du hente mig. Adressen, det er Henriette Lundsvej. Nummer 1. Ja, ja, præcis. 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 Så... Og jeg holder lav profil. Der er ikke nogen, der har set mig komme herop eller noget. Og hun bor alene. Det er kun mig og hende. Så der er ikke noget. Og det er også stadigvæk langt væk fra hovedvejen og sådan noget der. Så. Nå, skal vi sige, du kommer og henter mig? Jeg venter på dig. Husk Henriette Lundsvej. Nummer 1. Okay, godt. Hej. Så er der kaffe. Det er vist lige det, du trænger til, hva'? Jamen, jeg bliver... Ja, okay. Okay. Lækker telefon, hva'? Tak. Ja. Mm. Tak for loven, Fører. Jeg hedder altså Lisbeth. Lisbeth? Ja. Nå, det er et flot navn. Jeg hedder Amin. Goddag. Goddag, jeg tror. Amen. Kan du tro på det? Amen. Ja. Tak. Ja, så tror jeg da, vi skal have en lille kop kaffe. Ja, tak. Trænger du til, ja, ikke? Ja, det gør jeg. Der er sidetallerkenen. Du vil gerne have kaffe, ikke også? Jo, tak. Jo, det trænger jeg nemlig til, ja. Og det er dejligt. Er klar her på kanden. Nå, også klar. Dejlig kaffe. Skal jeg hælde for dig? Ja, det er fint. Sådan. Og så skal vi spørge. Sådan, ja. Skal du have sukker og fløde? Nå, bare sukker. Det er fint. Skal jeg selv? Så skal jeg bare give dig. Værsgod. Tak skal du have. Og så er der lige lidt kage her, som jeg ganske vist er lidt flov over. Det må jeg indrømme. Det skal du da ikke være. Det er sådan noget købekage. Jeg plejer jo altid at have hjemmebagt. Nå, men er det ikke? Jeg var løbet tør, ikke? Og så har jeg altid, du ved, gemt, hvis der skulle komme en uventet gæst. Så det er sådan en køberoulade og nogle købesmåkager. Og det overlever. Det er ikke lige min stil, fordi... Jeg går meget op i at bage. Tag en lidt stil. Jamen, jeg overlever det nok, men jeg var faktisk ved at spørge dig, om det var hjemme. Jamen, det er det desværre ikke. Og, jeg tager sådan en her med chokolade. Og du ved, når jeg for eksempel bærer småkager, så er det med smør, ikke? Ja, okay. Der er mange, ja, der siger, at det er overhovedet ikke nødvendigt med smør. Jo, det jeg synes, det giver sådan en anden smag. Sprødhed, og smagen er helt anderledes. Vil du have sådan et stykke roulade med smør? Jo, tak. Tak. Jeg bærer jo også altid rugbrød og franskbrød selv. Okay. Altid. Så har jeg altid noget i fryseren også. Jeg har en lille fryser. Selvom man alene er det rart, at man ikke skal ud og købe hele tiden. Mm. Og rugbrød, det er jo så også på surdej, så det er... Jeg har aldrig smagt rugbrød hjemmebagt. Det kunne jeg godt tænke mig. Du spiser ikke rugbrød, altså, måske? Jo, men jeg elsker det. Nå? Ja, og mere end franskbrød og landbrød. Og ved du hvad, så skal du da have en pakke med rugbrød med hjem. Var det ikke noget? Kunne du tænke dig det? Ej, mener du det? Ja, så skærer der lige nogle skiver til dig. Mm. Der er jo det der med smør. Altså, der er mange, der synes, det er noget pjat. Altså, der er jo nogen, der bruger margarine. Ej, det er ulækkert. Det synes jeg ikke er rart. Nej, det synes jeg ikke. Altså, min mor, hun brugte altid smør, når hun bagte. Og så havde jeg til gengæld med Lene, hun bruger altid margarine. Margarine? Ja, og vi kan helt komme op og skændes om det. For jeg synes jo, at mine småkager... Mm. På grund af, at de er bagt i smør, smager meget, meget bedre. Ja, ja. Og så siger hun, at hun kan ikke smage forskeller. Nej. Så vil hun spare de penge, ikke? Men jeg synes, det er vigtigt, det man putter i munden, er det bedste. Ja, selvfølgelig. Bedste kvalitet, ikke? Jo. Sådan har jeg det hele tiden med ting, jeg køber, ikke? Også kaffen. Ja, kaffen er også god. Det skal være en god kaffe. Kan du smage den? Jo, bedste kvalitet. Mm. Er god. Så du skal endelig drikke, ikke også? Jo, vi trængte også til at få lidt, synes du ikke? Jo. Ja. Man kan også godt smage, at det ikke er hjemmebagt. Mm. Ja, det kan man godt smage. Jo. Er du glad for at være her i Danmark? Ja. Ja, det er det, altså. Det er du. Ja. Jeg er glad, og jeg er taknemmelig, og, ja, og alt det gode, der er med i posen, inden for den forklaring. Absolut. Selvfølgelig. Ja. Fordi det er jo ikke rart, der hvor jeg kommer fra, jo. Så. Hvor kommer du egentlig fra? Jeg er fra Palæstina. Nå. Men... Så, altså muslim, men... Muslim, ja. Altså bare muslim, det er jo ikke... Ikke sådan noget ret troende, eller... Jeg er jo ikke hugtænder, det er jo bare muslim, altså...
Når mange reagerer bare kraftigt på det, synes jeg. Ja. Og det er synd, fordi det er noget pjat. Altså. Det er jo fordi, man hører så mange grimme ting, kan man sige. Og, ja. Og muslimer og krige og halshugninger og grimme ting, ikke? Åh, jo. Men altså, det ved jeg ikke. Det skal jeg ikke rode mig ud i, alt det her politisk. Men du har været sådan nødder. I Danmark her nu i mange år. Det har jeg. Ja. Det har jeg. Så jeg er glad for at være i Danmark. Det er godt land at være i, synes jeg. Ja, så du har ingen traumer og sådan noget? Jo, jo, absolut. Ja, det har jeg. Eller ikke nu, men jeg har da, altså i bagagen, er der i hvert fald nogle ting, der er ubehageligt, ikke? Ja. Blev kidnappet som, puh, altså nu får jeg sådan en svær vejrtrækning, fordi når jeg tænker på det, det går sådan helt ind. Bliver du kidnappet? Nej, det er okay. Puh, det går bare ind i knoglerne på en, ikke? Fordi det gør ondt. Men jeg blev bare kidnappet som femårig, desværre. Nogle dumme soldater, efter min egen opfattelse, den alder som ung. Det var nogle dumme, grimme mænd, fordi det ledte efter en eller anden mand i boligblokken, hvor vi boede. Og så var jeg den, der var sådan tilfældig barn på vej hjem, op, og så med den her lege, så tog de mig bare. Pistol i hovedet. Og så skulle bare den mand komme ud, eller så skyder vi det barn. Det var grofuldt. Ja. Hvem reddede dig så? Det var ikke særlig rart, det var det altså ikke. Ej, når jeg tænker på det. Så lad være med at tænke på det. Ja. Er det okay, vi snakker om noget andet? Ja, bestemt. Ja. For nu er du jo et stort barn efterhånden, ikke? Jo. Hvor gammel er du egentlig? Ja. Hvor gammel tror jeg? Det kan jeg ikke godt lide. Det er lidt svært at bedømme. Er det det? Ja, jeg synes, du er lidt svært at bedømme. Synes du det? Ja, fordi du ser så meget anderledes ud. Nå, hvordan er det? For eksempel en mine sønner, ikke? Altså, hvordan siger dine sønner, du? Ikke? Du ser sådan lidt mere. Anderledes. Er det godt så, eller er det dårligt? Jamen, jeg synes, at det er spændende. Jeg synes, du ser godt ud. Det vil jeg sige. Der fik jeg lige sådan, wow. Nå, det gør du. Tak skal du have. Jeg vil sige, op, du er... Du er... Nu kigger jeg lige efter i søvne. Nu kigger jeg lige på dig. Ja. Du er 34. Ja, 39. Så. 39? Ja. Ej, det skulle man ikke tro. Så holder du dig godt. Tusind tak. Det gør tusind du virkelig. Tak. Jeg ved virkelig, hvad jeg skal sige. Jeg bliver helt mundlam. Så nu ryster jeg med koppen. Før var det på grund af min historie, men nu det her. Har du en kæreste så? Nej. Nej. Jeg har ikke nogen. Du har ingen kæreste? Nej. Har du en kone? Nej, heller ikke. Nå. Nej. Jeg bringer tiden meget alene, ikke? Og passer familie og sådan. Jeg har en søster, som er hård. Jeg har en søster. Nå. Med 4 børn. For så der har jeg travlt med børn og at være legeonkel og besøger dem og bruger meget tit og ofte tid hos dem weekender og sådan. Og min mor tager med, for min mor har jo ikke sin mand. Han er også død. Det er min mand jo. Ja, det er så min far, ikke? Han døde jo rimelig, da jeg var rimelig ung. Jeg var baby, ikke? 6 måneder gammel, da døde min far. Nå. Så er hans storebror, han var 16 år gammel, tortureret med strøm og døde. Ja. Nu må du snart fortælle noget. Ja, det er ikke særlig rart. Nej, det var ikke særlig rart. Jeg tænkte på, at jeg får sådan helt lyst til en smøg nu, fordi der går sådan lidt tung emne over det. Eller sådan. Er det kan jeg godt ryge en smøg herinde? Jeg er lidt ked af at sige det, fordi eller? Helst det kan man ryge herinde. Forresten, min vandpipe. Er det okay med den? Du skal da smage. Mener du det? Ja, du skal da smage. Så tænder jeg for den her. Så er det nu, altså. Åh, oh, hvad? Jamen, det er kulden. Så er det nu. Nå, men det er jo bare sådan en, du varmer, ikke? Nå. Sådan her, prøv at se. Ja. Så kommer der sådan lidt, det er sådan lidt som fyrværkeri. Siger du, det er kul, det der? Ja, det kan se. Så er det ligesom fyrværkeri, prøv at se. Så sker der sådan et eller andet, jubi, nytår. Sådan, det er meget sjovt. Så bliver den sgu varm. Au. Der er vand der. Først vand, og så... Brændte den rigtigt. Ja, sådan lidt. Fordi den tager fat med det samme. Prøv. Hvor skal den ligge? Ja, sådan der, ja tak. Bare sådan lige det omkring. Sådan. Det er fint, ja. Er du klar? Ja. Så kommer du ud på en rygende oplevelse. Jamen, du må lige vise mig, hvad jeg gør. Jamen, det gør jeg også. Allerførst. Se læben. Ikke mere ind. Altså, den skal ikke helt ind. Så det bare... Nu har du suttet på den, men du fejler ikke noget, vel? Du fejler ikke noget, gør du? Nej, det gør jeg ikke, men... Så tager vi chancen. Renseserviet, hvis du vil, altså. Det...
Ja, fejler. Fejler du også? Du heller ikke noget, vel? Du fejler jeg heller ikke noget. Nej, okay. Det er fint. Så fejler vi begge to ikke noget. Det er rart. Jeg synes, det er svært. Nej, det er godt. Og du kan godt, jo. Kan jeg godt? Der kom noget røg ud. Ja, men ja. Ikke så meget som det, som det er du. Ej, men jeg er også hærdet. Ja. Så ja. Det er jo, ja, det er fint. Prøv mig lige se, når du gør det. Ja, det vil du tro. Jamen, jeg gør lige sådan. Det er ikke fordi, jeg fejler. Du fejler. Jeg... Nej, nej, jeg ved godt, du fejler ikke noget. Nej, det gør vi jo ikke. Vel? Man kan jo aldrig vide. Nej, nej, nej. Nå, må du godt drille. Så ved vi. Jeg er ikke nervøs, hvis der sker noget, ikke? Jo, jo, selvfølgelig. Man kan aldrig vide, så sikker jeg. Mm. Vi kommer fra Københavns Politi. Det er skidt. Nej, der er ikke sket noget, nej. Det drejer sig om. Vi har fundet en stjålet bil heroppe i skoven, og den har været blevet brugt til et bankrøveri inde i byen. Så jeg har taget min kollega med, som er fra bandeenheden. Klam. Jeg kommer fra Københavns bandeenhed. Vi har, som min kollega fortæller, haft et bankrøveri inde i byen, og to mistænkte er stukket af. Så vil jeg bare lige bede dig om at se, om de her skulle være nogen. Personer, du har set i området her. Det drejer sig om Rashid og Amin. Og de er altså yderst ekstremt farlige. De bærer muligvis våben. Aner ikke, hvem det er, altså det er ikke nogen, jeg nogensinde har set eller kender eller... eller noget som helst, så det kan jeg med sikkerhed sige. Jeg har ikke set nogen af de to personer her. Nej. Altså, nej. Så vi må komme ind for lige at kigge? Altså, der er ikke noget vejen for, at I kunne komme ind her, men altså, jeg har jo haft døren låst og vinduer, og der kan jo ikke komme nogen ind her. Jeg har været hjemme her hele dagen, så det kan... Okay. Så I skal ikke bekymre jer mig på nogen måde. Men vi skal selvfølgelig gøre dig opmærksom på, at det er jo strafbart at holde mistænkt skjult. Ja, men du godeste venner, det kunne jeg da aldrig finde på at lukke fremmede ind. Altså, det tør jeg simpelthen ikke. Det ved jeg jo alt om. At når man er alene, og der kommer nogen, man ikke kender, så åbner man ikke døren. Så det kunne jeg ikke drømme om. Det tør jeg simpelthen ikke. Jeg er mere bange for, om det måske kunne være sådan her. Vi tager et kig rundt på... Ja, ved ikke godt det? Ja. Også hos naboerne. Ja, netop hos mine gode venner, naboerne. Det, jeg er helt bekymret, for de kan være løbet derhen, ikke? Vi tager lige og kigger rundt her. Ja, og du vil selvfølgelig bare beholde billedet, hvis det, du ser det. Jamen, det vil jeg da meget gerne ja. Også. Ja, og du vil meget gerne kontakte os. Jamen, helt sikkert. Hvis jeg ser noget som helst. Hej, hej. Hej, hej. Jeg håber, at finder de to der. De to uartige drenge. Ja. Tak. Vel. Starter du her? Ja. Lisbeth, hvad sker der? Der sker ikke noget. Det er bare fordi, jeg kunne høre, at det ringede på døren jo. Er det gæster, eller? Det var naboen, deres hund er blevet væk. Og så spurgte de, om jeg havde set den. Nå. Og hvad svarede du? Jeg sagde, men den har jeg ikke set. Okay, godt. Hvor er du henne? Jeg er lige på toilettet, så jeg kommer lige ud om 2 sekunder. Hvad er det for en lyd? Det er bare en kagekniv, jeg har arvet fra min søster. Hold da op. Det må være en tung kniv. Den er meget skøn til kager. Ja.
Men Lisbeth, hvad skal der ske nu? Vi skal ind og have en kop kaffe. Ja, okay. Vi tager en kop kaffe. Ja. Det er det, vi gør. Tak for kraften, i hvert fald. Det er dejligt. Ja? Nå? Nå for søren. Ja, men jamen det skal jeg nok sige. Ja. Ja. Jamen det er helt i orden. Ja. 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 Okay. Ja, det var, men er der din... noget galt, eller? Nej, der er ikke spor galt. Det var din ven. Hvad hedder han? Rigsrest der. Der var ringede. Min ven? Ja, din ven Rigsrest. Er det ikke sådan? Nå, Rashid. Rashid, hvorfor? Han ringede. Det var bare lige for at sige, at han kan ikke komme og hente dig, fordi der er nogle problemer. Og... Ej, ja, jeg var ikke rigtig klar over, men det er ikke noget problem. Du bliver bare her. Jamen, det er jo typisk ham, altså... Kan han ikke hente mig, siger han det? Ja, det siger han. Du skulle vente et stykke tid, fordi han kunne ikke lige overse, hvornår. Du skulle ikke have lavet ham smut. Jeg skulle have haft røret. Så kunne jeg have snakket med ham. Fordi han har ventet. Han har lavet mig vente i lang tid nu. Jeg kan ikke blive med at vente. Nej, men du ved, du er velkommen til at blive her. Det er helt sikkert. Lisbeth, det var rigtig hyggeligt. Ja. Det var det. Det var virkelig hyggeligt. Og jeg bliver nødt til at gå nu. Jeg kan ikke være her mere. Jeg er nødt til at gå. Vil du være faktisk en lille trøstepræmie? Du må gerne beholde den her vandpive. Var det ikke sjovt at prøve at ryge på den? Jo. Den må du gerne beholde. Er det rigtigt? Du må gerne fortsætte også. Der er masser af tobak i nu. Den kan køre to omgange. Ved du hvad? Altså, vi kan bare lade den stå, så kan du altid komme og hente den. Okay, en god idé også. Men, ja. Men jeg vil godt fejre dig den. Det er en gave for mig. Du må gerne få den. Jeg kan altid komme en ny. Det skal du ikke tænke på. Det synes jeg ikke, jeg kan tage imod. Oh, det gør du. Det er din. Jeg tror, jeg kan ikke finde ud af det, uden du er her. Nå, så er der jo en god grund til, at jeg skal komme igen. Ja. Ja. Men det kan vi godt finde ud af. Ja. Men Armin, hvis du giver mig den her. Amin. Så har... Amin. Ja. Amin. Nu skal vi jo lade en anerkendelse. Ja. Amin. Ja. Hvis du giver mig den her, så har jeg noget til dig. Ej, hvor er det sygt, så ender jeg bare på sådan en bogmarks i der. Ej, hvor er den fed, altså. Den er sindssygt fed. Jeg kan godt lide udstillingen. Den er ordentligt syg. Den ryger bare lige tilbage der. Hvor har du den fra lige pludselig sammen? Det har været min mands. Din mands, den ja. Her? Ja, og ved du hvad? Den er lang. Ja. Den må du låne. Det er du sikker på? Ja. Min mælkekasse og det hele. Ja, din taske kan være der. Det kan den der. Ej, hvor er det dejligt at blive spændt. Og Amal, bare... du husker at aflevere, ikke også? Det lover jeg. Du er bare min shababs. Det siger vi ind i byen. Så. Du er bare min shababs. Vi ses, ikke? Er det kamp? Yes. Ja, dejligt. Og kør forsigtigt, kør forsigtigt. Jeg glemmer dig ikke. Jeg skylder dig en kæmpe tjeneste. Du skal nok få den tilbage. Om par dage, så ses vi. Det gør vi, ja. Lisbeth. Det gør vi. Jeg lover, jeg ringer tilbage til dig. Ja. Hov, nu skal jeg lige... Det er jo din mand, siger. Du træder der. Ned med benene der. Kom så. Ja. Der er jo en medicin på. Kom så. Er der det? Er der det? Vi får, kom så. Yes. Så var den der. Sådan der, Lisbeth. Vi ses. Jeg går rundt nu. Ja. Yes, så kører vi. Vi ses. Kør forsigtigt. På gensyn, ikke? Vi ses. Du er bare for sej. Ja. Hej. Vi ses. Ja. Hej.